Manden går en tur. Han trækker vejret. I atmosfærisk luft er der O2. Dette er mandens lunger. Det ikke iltede blod optager ilten. Det iltede blod bliver pumpet op til hjertet. Fra hjertet bliver det iltede blod pumpet ud i kroppen. Dette er en muskelcelle. Når blodet kommer forbi muskelcellen, frigiver det ilt og sukker. Det omdanner mitokondrierne til CO2, H2O og energi. Så tager det ikke iltet blod tilbage til lungerne. Det ikke iltet blod bliver pumpet ud i lungerne via hjertet for at kunne ilte blodet igen. I lungerne udskiller det ikke iltede blod CO2 for at kunne optage O2. Manden ånder ud.